Vi forlader nu Varberg. Vi ville egentlig have haft diesel på, men dieseltanken den virkede ikke, og sådan er det jo en gang imellem. Det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Vi ankom lige midt i verdensmesterskabet i 505, så nu skynder vi os at sejle ud af havnen, inden alle jollerne de kommer herud. Men ja, det er jo fint at være tilbage igen. Det er en nem havn at besøge. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer. Men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Jeg er jo ikke den mest søstærke person på planeten. Men når vi kommer ud i sådan noget vejr, og motoren den bliver slukket, og vi bare ligger og sejler, så den vuggen der, det er fuldstændig som sovemedicin til mig. Jeg dejser simpelthen omkuld og falder i søvn. Altså hvis motoren kører, så skal jeg nok sejle båden. Men hvis vi sejler sådan noget her afslappet sejlads, så er det sådan en følelse, at jeg ligger som en lille baby i en voksen arm og bare bliver vugget lige så sødt og blidt i søvne. Det er helt vildt. Det er som om, der er nogen, der lige slukker på slukknappen og siger, nu skal du sove. Det vil sige, hvis man nu siger, at vi er ude og sejle en 10-12 timers tid, jamen så kan det sagtens blive en 2-3 lurer på et par timer hver. Og alligevel så kan jeg gå i seng om aftenen og i bund og grund sove videre. Jeg har aldrig rigtig kunne forklare det andet, at ja, jeg har et godt sovehjerte, når vi sejler. Altså for mig er det her helt perfekt sejlads. Foran for tværs og sådan en jævn vind. Vi ligger og sejler med omkring 5 knop. Ikke særlig store dønninger, ikke ret meget trafik, og så det autopiloten, der passer det hele. Jeg skal bare sidde og kigge lidt ud en gang imellem. Og jeg skal ikke, der er ikke ret mange skift, så det er helt perfekt. Så jeg sidder bare og slapper fuldstændig af. Og så er det her helt perfekt til at gå i gang med en lydbog. Sascha og jeg er lige gået i gang med endnu en afdeling Q. Og det er jo nogle gode lange bøger, så det passer perfekt sådan en dag her. Man kan næsten komme igennem en hel bog. Hvis man bare sidder og nyder, og båden den skøjter afsted. Jeg tror, at sådan en dag som i dag, den propper jeg lige i banken til de der lidt kedelige vinterdage, hvor man ikke kan komme ud og sejle. Og så er det rart, at vi har det på kamera, så man lige kan kigge det frem, og sætte det frem, og så se, nå ja, det er det her, vi glæder os til. Lige nu, der er Dennis i gang med at sætte spiler faldet op, fordi at vinden er faldet en smule, så vi begynder at sejle lidt langsommere, så vi har taget rullefuggen ind. Og så er han ved at sætte spilerne op, og så lige om lidt skal ud på fordækket og trække den op. Og så prøver vi med det. Bølgerne er stadig derude. De er ikke lige så høje, som de var i start, men det var nok, fordi vi var tæt på land. Vi har passeret Falkenberg og er på vej ned til omkring Torkov, Hallandsvæterø. Så nu må vi se, om vi kan komme lidt længere på forsejl. Vi får se.
Vi har fået genakkeren op, men der er ikke... Det er måske endda for sent, vi har fået den op, men nu prøver vi lige at tage et stykke tid og se, hvordan det går. Hvis det bliver helt besværligt, så er det ud og ned med den igen. Vi giver den lige et par minutter. Det larmer nok en smule nu, men som I kan se, så er genakker... Ja, den nåede at være oppe i cirka 10 minutter. Genakker storsøjlen er taget ned, og nu er vi lige ved at sætte... det er den faktisk kommet nu. Sat skruen i hyper. Og så fordelen er, at langt derude i horisonten, der kan vi sagtens se Hallandsväderö. Så nu bliver det lige i Gammel Sø, at vi tager det sidste stykke på motor ned til Hallandsväderö. Så nærmer vi os endelig det her waypoint, som vi har sat. Et waypoint, der lå, jeg tror det er 35 sømil ud af en lang vej, eller rute. Og det har været en kedelig tur, ikke? Der er ikke noget at kigge på herude. Jo, vand. Og så var det jo det der med, det var dejligt i starten, ikke? Fordi der kunne vi jo have sejlene op, det kunne jeg godt lide. Men så snart sejlene kom ned, og det var med motor, så bliver det altså bare en kedelig tur. Ja, jeg glæder mig til at komme ind. Nu har vi lige, jeg tror vi har 4 sømil tilbage. Og så kan vi komme ind og få noget aftensmad. En lang dag, 11 timer bliver det til. Og så slipper vi for de der lange ture resten af sommerferien, ser det ud til. Men nu kommer vi ind og ligge inde ved Hallandsväderö. Jeg kan ikke huske, hvad den der ankerbugt nede syd for den hedder. Men der har vi aldrig været før. Vi har været på Hallandsväderö, men der tog vi færgen. Og den her gang ser det ikke ud til, at vi kommer i land, men vi kommer til at ligge på anker. Det er meget fedt. Så får vi en dejlig aften og en dejlig nat. Så lykkedes det at ankomme her til ankerpladsen ved Hallandsväderö, og vi ligger her sammen med 5 andre både. Og så ligger der nogle ind til klippen, og nogle ligger lidt om bagved. Så der er en del, der ligger her ved ankerpladsen. Det er en helt stille aften, og ankerbugten den er beskyttet fra stort set alle retninger. Men man skal lige vente sig til, at man ligger lidt tæt. Så man skal ikke have alt for meget ankerlin ud. Efter en helt stille og rolig nat her på Ankerbugten er vi nu vågnet op. Der var fuldstændig vindstille i går. Og nu er vinden drejet. Den er drejet, jeg tror det er faktisk 270 grader efterhånden, at den kommer rundt. Så vi har været rundt og besøgt, så vi har været hele vejen rundt, kan man sige. Der er ingen tvivl om, at det hiver i mig for, for gummibåden i vandet, og så sejle ind og gå en tur herinde på øen. Men det bliver altså ikke i den her omgang. Og det skyldes, at vinden den drejer i syd, og så står den faktisk lige herinde i Ankerbugten, og så kan vi ikke ligge her. Så derfor sejler vi videre mod Höganäs,
lige så snart vi er klar. Det vi tager sådan en stille og rolig morgen, og så kan vi komme i gang. Og jeg tror, at vi bliver det i den næste havn i et par dage. For lige at få slappet lidt af, og så passer det også lidt bedre med vinden og sådan noget. Dagen i dag, de lover ekstremt meget varme og ekstremt meget ingen vind her i starten. Så det bliver endnu en dag for motor. Heldigvis ikke så langt. Så det er skønt. Det er godt nok en lækker ankerbugt det her. Nu er vandet fuldstændig fladt som et spejl. Der er ikke en krusning på vandet, og vi glider lige så stille igennem det, ikke? Det eneste ulempe, det er jo selvfølgelig, at have sejl op lige nu, det vil være fuldstændig, altså det er spild af sejl. Men på en måde er det jo også smukt, ikke? Du kan se, hver gang vandet det bliver brudt. Det vil sige, at hvis der skulle være en lille marsvin eller en lille sæl, der er faktisk også observeret tun i dag herinde i Øresund. Hvis det skulle være, så ville det være super nemt at spotte. Det er blevet aften her i Høganæs, og det har været sådan lidt en dovendag i dag. Det har været absurd varmt, fordi der var ingen vind overhovedet, og da vi kom ind i havnen, jamen, så blev det så sindssygt varmt. Så det er jo ikke meget, vi har rigtig oplevet. Vi har fået vasket tøj, og så har vi egentlig i bund og grund bare dognet nede i båden. Her til aften, der har vi bare været ude og spise en pizza. Og nu er det så, der er kommet lidt vind her hen på aftenen. Og nu er det faktisk blevet ret behageligt og lækkert. Så alt i alt en meget stille og rolig dag. Jeg tænker, det bliver lidt mere af det samme i morgen. De lover en lille smule mere vind, og så kan vi nok godt få lidt mere gang i nogle oplevelser. Men i bund og grund skal vi bare slappe af. Det næste projekt, jeg skal i gang med nu, det er, at jeg skal have drukket noget gin og tonic, samtidig med, at jeg banker Claes i backgammon. Så det er jo to gode ting, som jeg godt kan lide. Igen? Nej, jeg bliver vant til det. Vi er vågnet op til endnu en smuk dag her i ferien. Jeg vil faktisk nærmest sige, at den er bedre end i går. Vinden den er tiltaget endda en del fra syd af, og det er jo så også derfor, vi bliver her en ekstra dag, fordi vi skal jo mod syd for at komme hjem af. Men det gør så også, at det er rigtig lækkert at være udenfor lige nu. Det er så behageligt, fordi vinden ligesom, altså man kan mærke, det er varmt, men det er lækkert varmt. Og vi er vågnet op ret sent, så vi er i gang med en sen morgenmad. Vi har egentlig ikke rigtig store planer i dag. Nu vi tænkte måske kan vi tage cyklerne ud, og så cykle en tur lidt i området, og det er sådan set det. Vi fik fyldt brændstof på tanken i går, og vi fik fyldt, jeg tror det var 52 liter på.
Hvilket vil sige, at vi har kommer til at have et brændstofforbrug på omkring 100 liter på de her knap 3 uger. Og det er det voldsomste, vi har haft på en ferie nogensinde. Vi plejer at lægge måske 80 liter eller sådan noget, ikke? Så vi har fået brugt meget maskine. En af de ting, der også spiller ind, det er jo, at bunden ikke har været rengjort, inden vi tog afsted på ferie. Og heller ikke propellen, hvilket har gjort, at den ikke er nær så effektiv. Og det er en lektie, jeg skal lære. Altså, jeg bliver simpelthen tvunget til, når vi skal på sommerferie, at sikre mig, at jeg har en ren propel i det mindste. Problemet med det er, at jeg er absurd dårlig til at dykke ned til den. Fordi jeg ligner en... jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Det er hovedet ned af røven opad, når jeg dykker. Kønt ser det ikke ud, og det er ikke særlig effektivt. Men jeg skulle på en eller anden måde lige have skrabt den. Men jeg tror også, at bunden er meget, meget begroet. Det får vi se, når den kommer op her om en måneds tid. Så må vi lige lure, hvor meget der skal skrabes af. Men 100 liter brændstof på det synes jeg, det er meget. Det lyder meget. Men når jeg tænker over det, så har det også været så godt vejr, at det har været meget motor hele vejen. Da vi stod oppe i Høgenes, så blev vi enige om, at vi skulle ud på en cykeltur i dag. Dennis umiddelbare tanke, det var, at vi skulle cykle op til Møllehamn. Men da vi stod og kiggede på et kort, så sagde jeg sådan lige pludselig, hvorfor tager vi ikke til Vigen? Og grunden til, at vi så cykler her til Vigen, det er jo, hvis I kan huske for nogle sæsoner siden, i en påskeferie, der prøver vi jo at sejle ind her i Vigen. For der står jo, at der er 2,5 meters dybde inde i havnen til pladserne. Da vi så sidder i båden her på vej sydpå, så får jeg jo siderslået nogle af de her havne op igen, og der rammer jeg jo Vigen, og så får jeg lige læst det, der står med småt. Altså det, der i virkeligheden bare står som fritekst. Og i friteksten, der står faktisk meget pænt, at man ikke kan sejle ind, med mindre at man stikker mindre end 1,8. Og eftersom vi stikker 1,98, altså 18 cm for meget, så er der måske en god grund til, at vi gik på grund hele, var det ikke 5 steder inde i havnen, og vi kunne ikke komme ind på nogle af pladserne overhovedet. Så det gav rigtig god mening. Det var ikke bare fordi, der var lavvandet. Det er fordi, der er lavt her. Så det var faktisk en rigtig god idé at cykle herned, for nu kommer det mindst ind og ser Vigen. Og det er altså en hyggelig by. En smuk lille kirke. En helt gammel mølle. Altså de helt gamle møller. Så, og der er hyggeligt i den her havn. Vi stikker bare for meget tid at tage klagen med herind. Nu er vi så gået en lille bitte smule op i selve Vigen by, og det er totalt bondeidyl, eller er det ikke bondeidyl? Jo. Det er i hvert fald smukt heroppe. Hyggelige små gader, hyggelige små huse, bindingsværk og... Det kunne godt minde en my om noget Ærøskøbing. Der ligger lidt eller det samme i det, og stranden fra Høgenes og her til Vigen, det er fuldstændig som den er oppe ved Odden. Altså hele vejen på Odden, helt ned til Klint og sådan nogle steder. Det er faktisk smukt. Der er en grund til, at det her det er en del af Danmark, eller udlånt til Sverige i en kortere periode på små 200 år. Klokken den nærmer sig 6:30, og bag ved mig der ligger Høgenes. Vi er på vej tilbage til Brøndby efter en helt fantastisk ferie. Vi har reelt 2 dage tilbage i vores ferie, men de næste par dage kommer der rigtig dårligt vejr. Så i stedet for at skulle insistere på at være ude i det her dårlige vejr, jamen så tager vi lige lidt tidligere hjem. Og dagen i dag, den lå fint vejr, en lille smule vind, forhåbentlig nok til at få sejl på, i hvert fald gjort det klar. Og så kommer vi til at have vind fra en vestlig retning, måske lidt nordlig til at starte med.
drøner vi ned igennem Øresund, rundt om Amager og smutter ind. Og når jeg siger drøner, så er det nok en sejltur på... ja, må ikke vi kommer op på de 12 timer i dag. Så drøn langsomt. Det er simpelthen gået hen og blevet rigtig sejlervejr nu. Vi ligger og sejler, ja, hvad er det? 5,5 knop, tror jeg det er, og så sejler vi foran for tværs ned igennem Øresund. Og solen er fremme, og der er vind, og jeg kan sejle for sejl i min sommerferie. Det er simpelthen så fedt. Det er ikke nogen dårlig måde at slutte ferien af på det her. Jeg nyder det bare. Det kan godt være, at vinden den dør lidt i løbet af dagen, ikke? Men nu nyder det, så længe det er der, ikke? Og kommer så langt som muligt. Det er ret skønt, det her. Sascha har jo talt om det før, og det er jo der med, at når vi sætter sejlene op, jamen, så er det ligesom om, at det er en sovepille for hende. Hun falder i søvn næsten med det samme. Og så ender det jo ofte med, at jeg er den eneste, der er heroppe på dækket. Den her ferie var jo også et forsøg på at prøve at sejle solo. Og det gik jo forbavsende godt. Eller det ved jeg ikke, om det var forbavsende, fordi at jeg havde jo forberedt mig. Og hvor jeg sagde 2 tanker og 1 handling hele tiden. Sørgede for, at sikkerheden var i orden. Og så gik det jo egentlig ret godt. Det jeg var mest bekymret for, det var de her, hvor jeg skulle lægge til for anker alene, lægge til for bøje alene, eller lægge til en havn for alene, ikke? Men det gik sindssygt nemt. Det var ingen problemer af. Det er det eneste, udfordring, om man skulle sige, jeg havde, det var jo, at jeg begyndte med tiden at kede mig lidt. Man savnede lidt den her menneskelige kontakt. Det der med at tale med nogen. Jeg talte jo med telefon med Sascha hver dag. Den manglede ligesom et eller andet. Den måde jeg ligesom klarede det på, det var simpelthen bare ved at sætte noget dansk radio på. Så var der ligesom et eller andet, nogen der talte lidt i baggrunden, og så kørte det sådan lidt uden jeg egentlig hørte særlig meget efter, men der var lige nogen, der pludrede lidt, og det var egentlig meget hyggeligt. Jeg kan godt forestille mig, at hvis man ligger og sejler mange dage alene, så tror jeg godt, altså det tror jeg, det er... Jeg tror, den største udfordring, det er oppe i hovedet. Det er ikke den fysiske del. Båden, den sejler jo stort set sig selv. Det er oppe i hovedet, det meste foregår. Kommer jeg til at gøre det igen? Ja, det gør jeg helt sikkert. Jeg kommer helt sikkert til at sejle solo igen på et tidspunkt. Hvordan og hvornår, det kan jeg ikke sige nu. Det må vi se hen ad vejen, ikke? Men at tage på den her sådan en miniferie alene, ja, det tror jeg godt, jeg kunne finde på igen. Så det er en anbefaling. Brug båden. 2 tanker. 1 handling. Tænk sikkerhed. Tænk flere skridt frem. Så skal det nok gå. Altså, så svært er det heller ikke. Det er bare en båd.
Det er faktisk kun 2,5 uge siden, jeg lå for anker herinde ved Ven. Og det der er mærkeligt ved sommerferien, synes jeg, det er, at selvom det kun er 2,5 uge siden, så føles det nærmest som om, det er 2,5 måned siden, jeg var derinde. Jeg synes, der er noget fascinerende ved det, at man får det her tidsperspektiv, at man det føles som om, det er meget, meget lang tid siden, at jeg har været derinde. Og vi oplever det hver eneste sommerferie, og jeg tror, det skyldes, at der er så mange intense oplevelser, mens vi er på den her sejlerferie. Vi prøver så vidt muligt at komme ud og opleve noget, når vi kommer et nyt sted hen. Så hovederne de bliver fyldt ret godt op. Det er ikke ligesom det var, da vi var yngre. Der havde vi endnu mere energi og var endnu mere ude. Men vi når stadigvæk at se en masse ting. Og så kan det godt være, så er det ligesom om tidsperspektivet, det skrider lidt. Det er i hvert fald kun 2,5 uger siden, jeg lå for anker derinde. Og nu er jeg her igen. Fyldt med en masse fantastiske oplevelser. Og en af de fordelene ved at filme, det er jo, at jeg kan gense de her oplevelser og mindes dem. Og så selvfølgelig dele dem med jer. Det er fantastisk at være på sommerferie. Det er fantastisk at være ude at sejle. Det er fantastisk at opleve de her ting, eller de her steder, som ikke alle andre tager hen. Selvom jeg har Ven til at ligge lige herinde om bagbord, så må jeg nok erkende, at nu er turen til Sverige slut. Så jeg tror, jeg vil tage gæsteflaget ned og sige tak for den her gang. Tak til Sverige. Som sædvanligt et fantastisk sted. Jeg elsker Sverige, og jeg kan blive ved med at komme der igen og igen og igen. Og jeg bliver aldrig nogensinde træt af det. Det er simpelthen et fantastisk sted. Og der er så mange spændende ting, som jeg slet ikke har oplevet endnu. Så jeg vender helt sikkert tilbage til Sverige. En gang imellem kan man blive en smule i tvivl, men der er i hvert fald én ting, der er sikkert. Man bliver altid modtaget i Køge Bugt af ekstra meget vind. Altså det er som amme i kirken. Det er sådan noget, der bare sker hver gang man rammer ind i selve Køge Bugt. Så smukt. Prøv lige at vise, hvordan det ser ud modsatte vej. Jeps. Det er Køge Bugt, sådan som man kender det, når man er lokal hernede. Jeg var lige en tur op på fordækket, fordi vi skulle lige have storsejlet ned. Og ja, jeg blev, selvom jeg stod op ad masten, så blev jeg våd i RØV igen. Simpelthen med de sprøjt, der kom ind over båden. Så nu sidder jeg på våde leggings. Og Dennis han styrer båden simpelthen så godt. Okay, ja, vi tager lige en... Whoosh. Oj. Sådan der. Men storsejler nede, så er det kun for forsejl. Og vi ligger stadig og krænger en 20-25. Så intet nyt ved Køge Bugt for os, der er vant til at sejle nede. Hvordan film skulle vejret ellers være, når man er i Køge Bugt?
Så er det... det lyder meget rungende. Så er det gået hen og blevet fredag. Vi ligger i vores hjemhavn. Vi filmede ikke så meget, da vi kom frem i går aftes. For at være helt ærlig, der havde vi været ude og sejle i små 14 timer. Så det var hurtigt noget aftensmad, og så var det lige at sidde og kigge på hinanden en times tid og blive enige om, at vi burde nok bare gå i seng. Så nu er det fredag morgen, det var torsdag, vi tog den her lange sejltur fra, fra Højenæs eller Høgenæs i Sverige, og så hjem til vores hjemhavn i Brøndby. Og det der så sker nu, det er, at vi har stået langsomt op i dag, fået morgenmad sammen. Dennis er nu taget hjem for at hente bilen, som der holder hjemme på vores privatadresse. Og imens så er jeg i gang med at pakke noget af alt vores kameraudstyr ned, fordi vi skal jo sådan set hjem i dag. Så nu er det bare den helt store pakketur, sådan, hvor alle tingene skal ned i tasken for at blive pakket, så vi kan komme hjem og hæve alt ud, vi har filmet, og gøre klar til, at næste sæson snart starter på Tur med Klanen. Det vil sige, når du ser det her, så er vi nok allerede i gang med at planlægge den første sejltur, hvis vi ikke allerede har næsten været på den. Så det er sådan, det kører. Så lige nu, der er det bare alt kameraudstyr, der bliver pakket ned og bliver gjort klar til, at vi skal hjem i dag og i morgen. Og i dag og i morgen er så stor vaskedag, fordi vi skal jo vaske alt vores tøj det hele. Så er det også lige at lande derhjemme, og så er det simpelthen at tage hver eneste SD-kort, som der er i alle de her forskellige ting, vi optager med. For det hive ned på en computer, og så skal vi sådan set bare i gang med at editere det. Der er jo mange, der spørger os, hvorfor vi ikke bare optager det og sender det ud med det samme. Men der kan jeg sige det, som det er. Det tager cirka et halvt år at editere alle de videoer, vi har. Det vil sige, lige nu er vi i august måned. Og den første video, den rammer i januar måned. Den her, den er nok udsendt en gang i februar eller marts måned. Det, som jeg står og siger nu, hvis vi er heldige i april måned. Men det tager simpelthen så lang tid at redigere alt det, som vi har optaget. Der er jo en masse optagelser, som vi aldrig kommer til at bruge til noget, og så er der også alle de her optagelser, hvor man får sagt noget, der er kulsort. Fordi vi planlægger ikke, hvad det er, vi skal sige i videoerne. Vi tænder kameraerne, og så taler vi løs. Så derfor kan der engang godt blive sagt et eller andet, der er kulsort. For der er ikke et manuskript på det, vi laver. Så han er på vej hjem. Jeg går ud op. Jeg har næsten pakket alt tøjet sammen. Nu tager jeg kameraudstyret, og så til sidst så tager jeg alt det, der er i vores køkken og køleskab, og gør det klart. Og så når jeg nok også lige en opvask, sådan så at når vi tager ned med et par dages tid og får gjort båden helt ren, jamen så kan man faktisk næsten ikke se, at vi har været afsted på ferie i 3 uger. Men det tager cirka en hel dag at rengøre den og vaske den og alle de her andre ting efter sådan en sejltur på en 3 ugers tid. Så ja. Slutning på en sommerferie, starten på nye eventyr. I næste uge af På Tur med Klan skal vi have klan på land. Vi ses.